så ankom vores lille ven her, MongoTube, til København, og det er vores producer. Han har ikke været der indtil nu, det er lillebroren, vi har nøjes med, men vi er glade for, at MongoTube er kommet nu her i den her kritiske fase og er med til at mixe i dag. Tak for det. Vores producer er kommet. Der var han. Der er kommet hele vejen. Ikke? MongoTube. Okay. Var han ikke større end det? Nej, nej. Det er ligesom Napoleon, han er ikke så stor, men han har store tanker. Det er anden dag nu, og vi er i gang med nummer 2. Vi er ved at lægge sidste hånd på nummer 2 nummer. Ja, så vi får lidt travlt i dag. Vi får lidt travlt i dag, men det starter altid lidt langsomt op. Ja. Flemming, det er ham, der sidder og mixer, ikke? Han sidder, han har sådan et interface på Facebook. Et mixer-interface på Facebook. Ja, folk skal kunne se, at vi mixer hele tiden. Og jeg kan lige sige, at vi har dagens store clue, det er, at vi har lavet sådan en omvendt rumklang på et Prophet 5-tema. Det lyder rigtig dejligt. Ja, en lille smule Sgt. Pepper-agtigt. Sgt. Pepper-agtigt, men vi er jo nogle gamle mennesker, hele bundet. Se, nu er den ved at optage nummeret her. Ja, det er vi klar over. Det har vi konstateret. Så vi må også have en kommentar fra Nikolaj. Man siger, du har en anden på en dag. Man siger, du